Det er enten eller med Horsens på udebane. Tre sejre, tre nederlag. Nu skal vi så en tur op til Vendsyssel, og jeg har en fidus til, at det bliver nederlag nummer 4. Ja, men det tager du så fejl i. Vendsyssel, de vinder ikke to hjemmekampe i træk, Anders. Og Horsens taber ikke to udekampe i træk. Du gør jo bare til tekst. Horsens har slået Brøndby, de har slået Nordsjælland, de har slået FC København. Men det er jo klubber, der gerne vil have bolden og skabe spillet. Det vil Vendsyssel ikke. De får det svært op i Hjørring. Hjemmesejr, Dronobet.